I sidste episode ankom min ven Bjarne og jeg til den sydfranske by Nice, efter at have blaffet hele vejen fra det iskolde Danmark. I denne episode udforsker vi så den smukke by, der grænser op til Italien. Den står blandt andet på masser af hest og frysepizza på panden. Så velkommen til afsnit nummer 15 af Tour de Bluff. Og husk, at der er en ny vlog hver tirsdag, fredag og søndag. Så husk at subscribe og slå klokken til. En der siger ro på, en der vil have dig som du er, om du er fattig røv eller millionær. Lige nu researcher vi lidt på den her hestevedløbsbane. Nu tænker jeg sikkert, hey Mads og Bjarne, I kan da ikke lide heste. Jo, det kan vi godt. Vi kan ikke lide heste lige så meget, som vi kan lide losser. Nej. Men heste, det er et godt dyr. Vi vil gerne ud og se hestevedløb. Fordi det, der skal være mange rige folk her i Nice, så vi skal rundt og lægge... Mingle lidt, du ved. Lave lidt networking. Få brugt nogle penge af på noget hestevedløb. Vundet et par hundrede, du ved. Lige gå hen til vores rige sheik-ven. Hey, hvad for en hest skal vi have? Lige Cheval Noir. Og så smider vi på Cheval Noir. Men der er vist 12 km derud, og det er satme langt at gå. Og det er også bare sådan der, altså enten så skal vi tage en limo, fordi en taxa, det er sådan lidt jeg ved, når vi kommer derud til alle de rige folk, men jeg ved sgu ikke helt, hvad vi gør. Så er der frokostpiknik et sted i Nice, lige inden vi skal ind og se hestevedløb selvfølgelig. Prøv at se, vi har købt, altså. Vi har købt oliven og hummus, olivenhummus og baguette og et eller andet mexikansk, og så prøv den her cola her, man. First prize, og ej, nabbe nabbe op, Bjarne. Det er lækker. Jamen, vi havde jo lige siddet og lavet vores lækker picnic her og siddet og spist. Så sidder vi der og nyder det lækre mad her i solen i Nice. Så kommer der lige et ægtepar hen og siger til os, det er sgu ikke en så god idé at sidde der, fordi der er rigtig mange hjemløse, der står og pisser og laver alt muligt ting på det. Så sidder vi der og har spist masser godt, men alligevel, vi har virkelig så været på Roskilde Festival. Og det går sgu nok. Så vi har sat på Bjarne. Ja, det må man sige. Det Ja, der lukker hest. Ja, det gør der. Det er dejligt. Det er den verdensberømte vedløbsbane i Nice. Og de her heste her, de er så mange millioner værd, det er helt sikkert. Og vi kan se det store stadionplads dernede. Jeg tror ikke, det er den her vej, vi kommer derover til gengæld, vil jeg sige. Nej, vi ved heller ikke, om der er vedløb i dag, men nu er vi herinde og se det. At der var et vedløb ved downstid, ja. Daytime, og hvad det vil sige, det er der ikke nogen af stedet. Nej. Så det kan være, det er længe overstået, det kan være, at det først starter om 4 timer. Det kan være. Vi er i hvert fald lige rundt og kigge lidt, det er nogle flotte heste. Nu ved jeg ikke så meget om heste. Sidst jeg red på hest, det var faktisk i Frankrig. Men der faldt jeg af, og så sad min fod fast i stigebøjlen, og så bøjede jeg nogle ribben. Nå, ja, det var sindssygt. Laver vi her, Bjarne? Jeg ved ikke, jeg tror, vi kommer en forkert vej ind. For jeg var ikke helt værd. Jeg ved ikke engang, jeg tror ikke engang, der er noget vedløb herude. Men der er mange flotte heste. Ja, det er mærkeligt. Der har været vedløb. Der stod på kalenderen på hjemmesiden, at der ville være vedløb i dag. Altså, okay. Det bliver hesten. Skal vi bade herovre, hva' Bjarne? Ja, det må vi gøre. Hej med dig. Jamen, vi er lige blevet spottet af en vagt. Jeg tror, vi går rimelig meget backstage, hvor vi ikke må gå med de her dyre heste. Det er ganske overbevist om, efter vi gik ind og skiltet med et streg over. Nå, det er det, der betyder. Jamen, nu er en vagt efter, så nu må vi hellere lige smutte ud. Jeg tror, vi kan komme ind det rigtige sted herover. Er det til dig? Jeg ser det til dig. Jamen, det er sgu da fedt. Nogle gange gennem, prøv at det er jo overbevist. Selvfølgelig kan du ikke prøve. Og ved over, hvor dyrt sport det her det er. Ja. Og hvor dyrt sport det her det er, tror du bare sådan en flok fucking dumme turister kan gå lige udenom eller hvad? Så... Ja, hvor vi kunne stå og klappe hestene, vi kunne, de der fucking dyre heste. Vi kunne have taget livet af 48. Vi kunne have givet dem piller. På den fik de masser af diarré lige før de skulle. Vi kunne fuck det op. Nu er vi fremme ved det store arena her, der holder altså seriøse biler herude. Vi har lige set en Bentley køre forbi. Bjarne, nu er vi kommet ind. Hvad er status? Status er, at der er et løb tilbage i dag, så det er fedt. Så går der mange mennesker på vej ud af fra, så jeg tænkte, det kunne godt være, det var slut. Men der er et løb tilbage. One course. Og det er selvfølgelig den hest, vi lige har været inde og se. Nu skal vi ind og have en fadøl, og så er det bare derude. Så er vi her sat med skål. Skål for tæffen, drengen. Så må vi håbe, at Le Cheval Noir vinder. Jeg håber rigtig meget, at Le Cheval Noir vinder. Ja. Ikke ellers. Fordi jeg har altid penge på det, bare fordi det kunne være fedt. Ja, selvfølgelig. Hvad så, Hans? Vi begynder. Not a base, Kibetter, med en montage sur Zarika, également. Kjellerop, qui suit un petit peu plus loin, vers les jardins, qui galope en quatrième position et qui précède. ET ser det pænt skidt ud fra Cheval Noir, men han ligger på en god 7. plads. Håber han kan tage den. For helvede. For helvede, Bjarne. Ja. Ja, der sker jo faktisk det ærgerlige her til sidst, at Cheval Noir han kører en rigtig, rigtig god anden halvdel. Og kommer faktisk helt op på en anden plads, men bliver taget. Suverænt af den jyske hængst.
Så For helvede også. Det er sådan, det er sådan den. Det er ærgerligt. Det er sådan, den ender i dag. Det er altid godt, vi ikke også sidder. Ja, ja. Ikke gør det derhjemme, det er dumt. Ja. Især ikke på heste. Især ikke på heste. Især ikke på så heste. Så vi fandme aldrig komme herfra. Skal aldrig bruge mine penge på heste. Helt sikkert. Og hvis I gør, så sats på den jyske hængst. Helt ja. Sikkert. Og nu skal vi se, at vi har set nogle. Det kan jeg godt sige dig. De ryger bare her. Sådan der. De vil lige. Ej, dem savner vi dem der. Længder. Ja, det gør vi sat med. Det er godt. Så hest selvfølgelig. Det er yes. Lækkert, lækkert. Op til kunst på drengen. Ja, det er kunst på drengen. Adventure is out there. Og så er det eneste, der rent faktisk er fra destinationen her. Det er skide godt. Det er pisse fedt, ja. Sådan. Husk, send postkort hver gang I rejser. Altid send postkort. Det er det vigtigste. Ja. Man har ikke været ude at rejse, hvis man ikke har sendt postkort. Sådan er det. Nej, det er sådan en old school version af Pictureshot Didn't Happen, ikke du ved? Ja. Det er sådan, det skal bare med. Vi klasse stadig at sælge julesnoller, når vi starter i marts, ikke? De er også på tilbud. Ja, det er det selv. Det er opførelsen selv. Det er jo nu, man skal købe dem. Vi er kommet tilbage til centrum. Vi har været ude til det store hesteshow. Fantastisk oplevelse. Nu har vi vandret op gennem den franske riviera og gennem det azurblå hav. Og nu er vi kommet derop, og vi ikke kunne komme hen i går. Nemlig til karnevalspladsen. Og i dag kan man komme gratis ind, og der er stadig ikke flere kilometers kø. Det står for en gang skidt på fastfood. I dag laver vi sat med selv. Det er altså de dyre pizzaer, det her. Ja, det er sat. Sat med gode. Ej, det gør de. Til dessert, der har vi købt de legendariske franske karameller. Det der er med dem her, det er, at de kan ikke sælge dem i Danmark. De er hamrende populære i Frankrig. Men det er fordi, der er så mange giftige sukkerstoffer i, så de kan ikke sælge dem i Danmark. Fordi vi har så mange restriktioner. Og Bjarne, han har sgu aldrig smagt den. Så jeg får diarré de næste 4 dage, det bliver super dejligt. Det er, han lige skal prøve en. Altså jeg vil sige, indpakningen den får de ikke bonuspoint for, men hvad er det for noget pis? Så røg der lige. Åh, oh, ja. De er hårde, hva'? Ja, de er meget hårde. Så kan man allerede fra første strejf med tungen smage, hvor propfyldt med pis de er. Det er godt til os. Det er pisselig lækkert. Åh, ja. Desværre, det er jeg ikke en vinder. Nej. Hvad er der sket, Bjarne? Ja, der er sket det, at der er et køkken her på det hostel, vi bor på. Så vi har en god tur at købe pizza med, men det virker ikke til, at der er ordentligt, det køkken her. Det er super nødvendigt. Der er mikroovn. Pusepizza og mikroovn, det er ikke godt. Nej, det kan man ikke. Det kan man ikke. Vi har karameller. Ja. Gode karameller, Bjarne. Vi kan lave pusepizza på panden, kan vi, mand. Det bliver godt. Det bliver fucking godt. Jo, det er sat med helt sikkert. Det kan jeg godt fortælle dig. Jamen det her er så det, vi kom frem til. Det er to, eller en paella-pande og en pande. Og så laver vi vores egen ovn. Og vi ser, om det bliver god. Hvad tror du, Bjarne? Jeg synes, det er et spændende projekt, det vil jeg sige. Det synes jeg, ja. Hvad er status for det tossede køkken? Det er, at vi har i hvert fald fået tid i bunden, det er helt sikkert. Nu prøver vi at smide mikroovnen. Ja, den er god. Ja, bunden den er god. Ja. Altså, hvad mener du? Den gør jo ingenting, man. Så er der kraften i gang i svinet. Vi skal se, om vi kan forlænge den nu også. Jeg kan starte den 30 sekunder gangen, så det er super fint. Det er lækkert. Det er den, vi kører i dag. Og vi har den næste pæde her på. Ja. Ja, vi er klassisk. Hvad siger du? Jeg siger, ja. Det er projektet i hvert fald. Det ser ja. Den er godkendt. Ja, men jamen, første bid, så det er faktisk ganske udmærket. Det er det. Ja. Så det, ja. Det er slet ikke så skidt, som det ser ud, faktisk. Okay. Kanten, helt ude i spidsen af kanten, er den lidt blød her. Men ellers har han faktisk fået et godt crust her at være på panden her nede om, så det, ja, det ligger. Vi er tilbage med kapitel 2 af det kulinariske eventyr, og her har Mads bygget sig ud på en anden måde at lave pizza på. Ja, nu har vi startet. Det, jeg har startet med at gøre, det er, at jeg har startet med at lave den. Lave bunden her. Og så plopper vi det over. Vender den om, laver en sandwich pizza. Ja. Så det bliver jo spændende at se. På lavt plus hele tiden. Lavt plus, der er kun på 2. Prøv at høre, hvordan det er. Hvor det syder, du.
Ej, det er ikke bobler her i det. Vi gør det sæbe. Så jeg er i gang med at lave en petit pizza de sandwich. Så det er, det er mega nice. Det er spændende. Det er spændende. Nå, her ser vi så resultatet af min pizza sandwich. Den er blevet god sprød her i bunden, og ja, lidt snasket på toppen. Lad os smage på den. Godkendt. Ej, den er sgu meget fint. Ikke som at flade den i ovnen, men ja. Hold da op, var. Altså, den her basse her, den er ikke dum. Det er, altså, er imponerende. Det ser lidt smattet ud, men det kan vi også godt lide. Det behøver ikke se godt ud, det hele. Nej, nej. Ej, det er tæt på en stor mikroovnspizzaen. Jeg ved ikke, om den men uha. Uha. Ja, ja. Det er dagen for kulinariske vidunder, det kan jeg sige. Jeg tror, det er to forskellige kulinariske oplevelser, man får ud af det. Nu har jeg prøvet at lave det på en pande og en mikrobølgeovn, og det kan jeg så gøre, hvis skål derhjemme. Vi er utrolig glade for, at du har givet at se hele den her video. Hvis du vil støtte os på nogen måde, så husk at give videoen et like, og så må I rigtig, rigtig gerne skrive en kommentar. Så bliver vi i hvert fald overdrevet lykkelige.